Jeg hedder Peter Plant. Jeg er bonde og professor, og jeg bor på en gård lige uden for Torup, årets landsby 2019. Og her hvor vi sidder, Dyssekilde Station, der er jeg direktør for anpartsselskabet, og jeg er også pedel, så når der er en vandhane, der drypper, så er det også mig. Jeg er meget optaget af styrken i de små samfund. Jeg er optaget af nærheden, som ligger i de små samfund, hvor vi kender hinandens styrker og svagheder. Jeg er optaget af, at vi får talt landdistrikterne op, ikke på bekostning af byerne, men for at se det samvirke, der er mellem de to. For mig er juryarbejdet i underværker også en af de mange muligheder, jeg har for at skabe rammer og muligheder for andre mennesker. Altså at se det spændende i andre menneskers projekter, støtte dem, give dem den lille smule ekstra økonomiske støtte, som skal til for, at projektet kan flyve. Og det er jeg optaget af, og det har jeg været hele mit professionelle liv som erhvervsvejleder, skolevejleder og meget andet godt. Altså at skabe rammer, som betyder, at andre mennesker kan folde sig endnu flottere ud, end de gør i forvejen. Hvis man gerne vil sikre sig, at ens projekt er bæredygtigt, så kan det være en god idé at raffinere tænkningen omkring bæredygtighed. Er det miljømæssigt bæredygtigt? Det har vi her i Torup, hvor jeg kommer fra, øvet os lidt i at blive klogere på. Så vi prøver at folde bæredygtighedsbegrebet ud, i hvert fald i mindst fire dimensioner. I forhold til naturen, bæredygtighed, altså man kunne kalde den økologisk, hvis man vil det. En økonomisk, kan det lade sig gøre at få projekterne til at leve økonomisk set på længere sigt. En social dimension i bæredygtigheden, som handler om, at det her er et projekt, der kitter folk sammen. Betyder det noget for lokalområdet? Bliver der en større, som det hedder, social sammenhængskraft? Og den sidste, som vi ofte glemmer, en kulturel bæredygtighed. Altså er det her noget, som bidrager bredt set til, at det er et spændende sted at bo og leve? Altså på den måde er der en kulturel dimension i det. De fire dimensioner, den økologiske, økonomiske, den sociale og den kulturelle, de danner for os, og også for mig, det samlede bæredygtighedsbegreb. Og det tror jeg bliver spændende at arbejde med i de kommende år, at vi ikke kun snævert ser, at der solfangere på taget bæredygtigheden, men at vi faktisk tænker bæredygtighed i flere dimensioner. Miljømæssig bæredygtighed er jo en af dimensionerne i bæredygtighedsbegrebet. Og det kan handle om rigtig mange ting. Det kan handle om at bruge gamle bygninger, i stedet for at bygge nogle nye. Det kan være ganske bæredygtigt at gøre det. Men det kan også være for eksempel at skabe en større biodiversitet, og på den måde arbejde med miljøet. Så det er altså vigtigt, at vi tænker en miljømæssig dimension ind i vores bæredygtighed. Jeg glæder mig til at se ansøgninger, som både handler om de unge, men også inkluderer de unge som medskabere af projekter. Og så glæder jeg mig ganske meget til at se også aldersmæssigt midtergruppen, altså børnefamilier, som meget ofte kan være svære at engagere i det frivillige arbejde, som bærer rigtig meget af underværkerne. Og så glæder jeg mig til at se de aktive gamle, dem er der nu rigtig mange af i forvejen, men som jo ofte skaber spændende muligheder i deres lokalmiljø.